Hej, jeg hedder Christian Strøbæk, og vi kommer til at ses igennem en række webinarer, som jeg lige nu sidder og ved at forberede. Det kommer meget til at foregå som her nu. Jeg sidder og taler, demonstrerer ting på min skærm. I sidder et eller andet sted derude i verden. Det kan sådan set være hvor som helst. Bare der er en god netforbindelse. Jo bedre jeres netforbindelse er, der hvor I kigger med, jo sikrere kan I være på, at webinarerne og videokvaliteten i webinarerne er god. Så en god netforbindelse, og så et eller andet device, så er I sådan set med. Hvis I har en Google-konto, så kan I også være med, hvis I ser det på computeren. Det virker desværre ikke på telefon eller tablet, men hvis I ser det på computeren og har en Google-konto, så kan I også undervejs stille skriftlige spørgsmål live under webinarerne. Spørgsmål, som jeg kan se og forholde mig til, og også spørgsmål, som I kan se jeres holdkammerater spørgsmål og kan stemme på spørgsmål, I gerne vil have at tage op. Så der er også et element af interaktion undervejs i de her webinarer. Ellers kommer det til at foregå på den måde, at som sagt, jeg kommer til at forelæse, og så kommer jeg til at dele min skærm, som f.eks. her, hvor vi ser på sådan en dashboard-opstilling af en overvågning i sociale medier af et bestemt stofområde. Her er det inden for arbejdsmarkedsstof, en lang række undertemaer, hvor jeg kommer til at demonstrere for jer, blandt andet, hvordan I kan lave løbende overvågning af indhold i sociale medier, både på Twitter, på Instagram, på Facebook, på andre sociale medieplatforme. Eller det kan være som for eksempel her, hvis vi lige kigger med, hvor det bare handler om noget så basalt som at bruge Facebook som søgemaskine, hvor man med tips og tricks for eksempel kan få søgeresultater, som er helt fri for algoritmeindblanding, men bare en kronologisk liste af, hvad mennesker har sagt derude om et eller andet bestemt emne, som I gerne vil lære mere af. Det bliver sådan et af de gennemgående temaer i det her webinar, det bliver det her med at lære at lytte til sociale medier på en sådan relativ ambitiøs måde. Et andet hovedtema i det her webinar, det bliver den personlige profil for journalister og for fotografer, for mediefolk generelt. Det her med at skulle balancere imellem at bruge sociale medier privat, personligt, og så også aktivere sine sociale medieprofiler i professionel sammenhæng. Det kan være en ret svær balance, og der får I en del input til at tænke lidt strategisk på, hvad er egentlig jeres rolle i sociale medier som mediemenneske, og også meget hands-on i forhold til, hvad er best practice, når man skal indrette sine profiler. Det er alt sammen skulle meget gerne klæde jer på til at arbejde med audience building, altså det her med at finde publikum til jeres journalistik. Og det er jo så endda sagt sådan lidt traditionelt, for det skulle også meget gerne inspirere jer til at gå ud blandt publikum og lytte til, hvad de siger, hvad de er optaget af inden for emner, og så ud af det skabe journalistik, som publikum efterspørger og har behov for. Så det er jo den her, kan man sige, det er jo den her lidt nye balance i journalistikken og i idéudviklingen, som vi meget gerne vil fokusere på sammen med i det her semester. Og det kommer som sagt til at foregå blandt andet igennem sådan en række webinarer her. Jeg glæder mig meget til at se jer derude, og vi kommer også til at mødes fysisk ved en enkelt lejlighed. Men det var vist nok for nu. Tilbage til auditoriet. Jeg ved ikke, hvor I sidder hen. Hej.